lige byttet lidt om. Martin har fået en sel på, Magnus har fået en sel af, og Alberte har fået kæmpe lækkert grej på. De to længste svævebaner er op til 260 meter lange. What? Det skal vi bede om. Nu kommer jeg til at blive frasket. Det er godt, vi gør det. Hvor er sekseren? Okay, sekseren er så den i midten. Virkelig svært, det her. Ja. Er det her meningen, tror du? Nej. Det siger vi ikke til nogen. Hvordan var dit første møde med bane 6? Det var hårdt. Nej, nu kommer der en af de krævende. Hvad så? Det er bare det der med, at man skal lige starte. Hej, Magnus. Det gynger lidt på en sjov måde, det her. Ej, der er langt derovre, mand. Du gør det godt. Der er kun tre igen. Tak. Den var lidt hård, den her, faktisk. Det gynger lidt, det her træ. Ja, det gynger. Men det er godt at vide, at det er træer, og træer kan holde til noget. Jeg er lidt bange for, at jeg rammer den stige der. Så må du bare lige sørge for at holde benet tæt ind til kroppen. Ja, hvis man snitter, så gør det heller ikke så meget. Hej hej. Hej hej. Man kunne godt have ramt. Alberte, hun har lært at zoome. Det er stærkt. Hun har lært at, hvad var det, du sagde? Du spoler skide godt, Alberte. Men altså, vi kan da næsten slå rekorden på 5 minutter, var det ikke det? Den hurtigste var over på. Det er jo åndssvagt, det kan man jo ikke. Sidder du fast, Sofie? Ja, det er lidt irriterende, for jeg føler ikke rigtigt. Så var du skal mene det, så er du helt fast. Den der bue, du har der, kan man sådan løfte den eller et eller andet? Ja. Altså det her, Alberte, det er jo den syge version af den her, du ikke kunne lide. Fordi der er ikke nogen wire i bunden. Og nu skulle jeg jo efter sigende være over det hårdeste. Først har jeg set det her, det kun tager 30 sekunder. Jeps. I hvert fald, hvis det hele skal kunne tage 6 minutter. Au! Hvordan? Det var tæt på kun 30 sekunder. Er det her det sværeste eller hvad? Ja, jeg tror det her også. Altså i kombination med de andre, ikke? Hej, Alberte. Her får man en lille swingtur. Ja. Kan man sætte sig? Jeg kan sidde. Nej, jeg sidder næsten. Jeg kommer aldrig op herfra igen. Jeg nægter at tro på, at der er nogen, der har gjort det her på 6 minutter. Altså, er det en ged, eller er det et barn, der siger, baaah? De ruller. Ruller de? Ja, det kan jeg jo ikke. Det kan du godt. Jeg kommer jo bare til at sætte mig. Platformen noget svejende lystigt. I træets top, han folder sig ud som Spider-Man. Vi fulgte hans færd under. Synger du for mig? Livsfredens kår. Jeg kan ikke lige huske det. Men de ruller ikke så slemt, som jeg havde regnet med. Eller frygtet sådan. Er de her ikke så slemt? De ruller pænt meget rundt. Det går da meget godt. Ja, synes også, du er... Okay. Ej, hvor er jeg glad for, at det ikke skete for mig. Kan jeg bare gå videre, Martin? Ja, jeg tager lige en slapper. Okay. Nej, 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 nej! Jeg vender den gale vej! Så! Ja! Au! Nej! De ser meget løse ud nede, når de ender der. Ja. De er meget i frit swing, kan man måske kalde det. Nej! Det er sygt, det her. Hvad sker der?
til det nu? Ja, jeg går planken ud, bare uden planken. Ja. Altså, hvis Alberte kunne høre min puls, så kunne hun høre, at den var lidt højere end normalt lige nu. Jeg træder et skridt ned. Jeg kan ikke gå. 3, 2, 1, nu! Hej, mor. Er jeg ikke dygtig? 3, 2, 1. Ej, pas på dig selv. Du var lige ved at gøre den i hovedet. Undskyld. Så det er den her, der skriger som en lille baby? Ja. Okay. Eller en ged. Det var det, vi ikke kunne bestemme os for. Jamen, Exodus. Exodus. Velkommen til Bane X. X. Bane X er den funky bane, hvor der sker lidt ting og sager. Man kan blandt andet kravle på et hus. Og man skal cykle. Ej, nu kommer jeg til at se langsomt ud, fordi... Siger du Martin langsomt? Ja. Nej, jeg kommer til at se langsomt ud, fordi at Martin er hurtig. Det tror jeg altså ikke på. Fordi... Jo, det er rigtigt. Du spurgte dig ikke, det man ser. Det er fordi, skal nu have følge med, at vi har indhentet alle mulige andre. Du vil være den, der lige klarede det på 4 minutter og 52 sekunder. Og det er simpelthen bare løgn. Nej. Jeg sidder fast nu, det er overhovedet ikke særlig godt. Det gør jeg også. Min microport. Og det her ser overskueligt ud. Er du klar til at løbe, Alberte? Det går mega stærkt. Nej. Det gik næsten godt. Det er godt, du tog den først. Jeg håber, du får det her, Alberte, fordi jeg lider. Okay, wow, det gik langsomt. Jeg kom ikke engang halvvejs. Martin ved det ikke endnu, men den der, det er en fælde. Den vipper, når man træder på den. Så lige om lidt, så tror jeg, han falder. Det bliver sjovt at se. Wow! Nej, jeg blev snydt der! Jamen, jeg skal jo på en eller anden måde cykle hen over det her bræt. Og selvom jeg synes, at jeg er færdig på en cykel, så har jeg aldrig cyklet sådan en 7-8 meter over jorden. Men en gang skal jeg være den første. Der er håndbremser på, kan jeg fortælle. Det er meget, den virker overhovedet ikke. Okay, den stopper ligesom af sig selv på et tidspunkt. Nu skal vi her. Nej. Så. Nå, jeg har nået toppen allerede. Okay, Martin, jeg skynder mig. Altså, de der softboards der, de er jo blevet super populære. Ja. Sådan et stand-up paddleboard. Ja, ja, ja. Det her, det er jo et softboard. Stand-up flying board. Ja, det er fedt. Det kan noget. What? Jeg troede lige, jeg skulle dø der. Og vi er fri. Det var det. Tak fordi I så med. Ja. Det var den her part 2. Hvis I ikke har set part 1, så gør lige jer selv en tjeneste og se den. Alberte er med. Alberte er med. I træerne. Hun gør det sygt godt. Det var mega sjovt det her. Ja. Så husk at like og subscribe. Subscribe og tryk på klokken, så I får en notifikation, når vi lægger en ny video op. Og tak til Klatreparken for at have inviteret os herude. Det var mega fedt.